Hey alle sammen. Får I lige sådan en lille update på hvad jeg har lavet. Jeg har lavet en lille video af min rejse. Jeg er nu i Singapore. Her ser jeg mig på vej afsted. Jeg er pt. Rimelig stresset. Sidder her i gaten. Fordi at jeg fik at vide af det flyselskab, jeg ville flyve med, at jeg måske kunne komme ind i Singapore, fordi mit pas var lidt smadret. Men ja, jeg er så rimelig nervøs, men prøver at lægge lidt bag mig. Jeg kommer i et meget tomt fly, hvilket faktisk er meget fedt. Jeg fik desværre ikke en hel række at lægge på, men altså, det var meget chill on fly. Vi fik noget flymad. Det var helt okay flymad. Det var meget fint mus der. Chokolademus, der var noget chili på toppen, som ikke så godt. Meget fint kulinmad. Brød med smør, virkelig godt på fly, jeg har fundet af. Det spiste jeg. Det var rigtig godt. Så var det tid til at drikke øl og læse bil. Det var mega hyggeligt. Så en update for mig på toilettet. Så klokken lille 12. En lille toilet. Tour. Jeg skal til at tisse. Så skal jeg i seng. Så ja. Det her fly blev så også forsinket, så her er det mig efter at have løbet hele vejen til gaten fra mit connecting-fly fra Delhi til Singapore. Og det er faktisk her, jeg bliver rigtig nervøs omkring, om jeg skal komme ind eller ej. Men jeg kom så ind. Jeg har så ikke filmet ud af det, fordi at jeg bare var nervøs, men det var heldigvis bare et scan af passet, så jeg kom ind i Singapore. Alting gik som det skulle. Der er lidt af lufthavnen, eller metroen fra lufthavnen ud. Se mig præcis i tavetet. Det var en helt fin metrotur hen til hotellet. Jeg var så smadret efter tæt på 24 timer i transit. Men ja, jeg kom hjem. Jeg kom hen til hostellet. Gik mig en tur om aftenen, som I kan se lidt af om lidt. Her prøvede jeg at gå ud af metroen. Det kunne jeg så ikke finde ud af. Det er viewet fra hostellet. Jeg sidder op til lyden her dagen efter, hvor jeg lige har været i bad. Og ja, nu sender jeg den her afsted, så snart den er færdig. Og så tror jeg vil ud at få noget at spise og se byen.